Hvad vi i dette forsøg har tænkt os at gøre, er, at vi vil adskille positivt ladede kobberioner fra negativt ladede sulfationer via elektrolyse. Til det skal vi bruge nogle forskellige ting. En strømforsyning, kobbersulfat og noget vand og en opstilling. Det første vi gør er, at vi tager 2 spiseskefulde kobbersulfat og putter det ned i vores vand. Det rører vi så lidt rundt. Så skal vi sætte vores opstilling op. Derefter forbinder vi vores strømforsyning til vores kulstænger, der her fungerer som elektroder via krokodillenæb. Så sætter vi vores kuldelektroder ned i vores væske. Så tænder vi for vores strømforsyning. Og sender ca. 10 volt igennem vores væske via kulelektroderne. Først og fremmest skal det forklares, at elektrolyse er en kemisk reaktion, hvorved positivt og negativt ladede ioner i en væske, her kobbersulfatopløsning, adskilles ved, at vi sender elektrisk strøm igennem det. Grunden til, at vi kan sende strøm igennem er, at vores væske, også kaldet elektrolyt, indeholder frie ioner og derfor kan lede elektrisk strøm. Når vi sender strøm igennem, vil de positivt ladede kobberioner søge hen mod den negativt ladede elektrode og modtage 2 elektroner. På samme måde vil de negativt ladede sulfationer søge hen imod den positivt ladede elektrode. Det vil man forhåbentlig kunne se ved, at der kommer en kobberbelægning på den negativt ladede elektrode. Man vil ikke på samme måde kunne se, at sulfationerne er søgt hen imod den positivt ladede elektrode. Nu slukker vi for vores strøm, fordi nu har vores opløsning stået i sådan cirka 5 minutter. Som man kan se på de 2 elektroder, har den ene fået en rødlig farve. Det er kobberionerne, der er søgt hen imod den negativt ladede elektrode. På den anden elektrode, der har været den positivt ladede, kan man ikke se noget, men det er som sagt, fordi man ikke kan se sulfationerne. Og dermed har vi altså adskilt kobberioner fra sulfationer via elektrolyse.